Velkommen til Paradis, bustur til Paradis, volume 1. En dannelsesrejse, en analog dannelsesrejse for rigtige mennesker, som Københavns Hovedbibliotek, eller mig, Lars Kjeldfred og Jens Nierum, står som afsender på, og så Per Nonox på lyd. Jeg starter lige med noget af det kedelige. Jan får lov til at sige alt det sjove. Vi har øl med. Vi har ikke uanede mængder øl med. Det ligger oppe i handskerummet. Buschaufføren har bedt os om, at når vi åbner den, hold lige sådan hen over den, når I åbner den, så er det ikke sådan splattet over det hele, fordi så skal han gøre rent bagefter. Og drik ud og læg dem ned i poserne, så hvis vi sådan lige hjælpes ad, så det bliver sådan til at have med at gøre. Det hørte jeg ikke, det var sikkert helt vildt sjovt. Men ellers, så vil jeg gerne give, jeg vil bare sige velkommen, og jeg håber, I får en rigtig, rigtig fantastisk tur. Vi har en hel masse underholdning til jer på vejen. Noget af det har I måske hørt nys om, andet ikke, da det er action-packed. Og nu vil jeg give ordet videre til the one and only, Jens Nierum. Giv ham lige en varm hånd. Tusind tak. Det er dog bare overvældet. Der er sådan lidt fætter kusine træf over det her på en eller anden måde. Så det er jo en rigtig god start. Nu har fætter kusine træf måske at køre til Hartsen eller sådan noget, i hvert fald, da jeg var teenager og kastede mig op i en ny plade. Men nu skal vi jo altså noget, som er endnu mere eksotisk, for vi skal ende ude i Nordhavn, hvor der er åbnet det her vinylpresseri. Det første presseri i Danmark siden way back. Ja, der var et ude i Polensgade ude ved Amager, og EMI har haft et, men det er mange, mange år siden, der har været et rigtigt presseri, og det er målet for vores tur. Og på vejen der, så er der altså alle mulige snørkler, hvor vi kommer til på en eller anden led at køre down memory lane i vinylens og i rockens historie. Vi samler nogle folk op undervejs. Og første stop er også herinde i City. Og hvordan vores chauffør Michael så vil kringle sig rundt der, det vil vi jo tiden vise. Det er lørdag, det er julefrokost, det er midt i indkøb. Men vi sætter chaufføren og bussen på en prøve og kører hen og samler en person op, som jeg ikke vil nævne navnet på nu og her. Men jeg kan bare sige, at han er skuespiller, han er sangskriver, han er sanger. Og så har han faktisk tegnet omslaget til et af de der banebrydende album, der kom i slutningen af 60'erne, og som markerer overgangen fra pigtråd til beat, dengang musikken blev dansk og sådan noget. Og det er ikke Stig Møller, men så er der kun én tilbage, bare for lige at være sikker på, at der ikke er nogen, der dumper i quizzen allerede fra starten. Men jeg tror godt, vi skulle køre det her, når vi kørte 11 grader. Nej, det skulle vi ikke. Vi kører 15, og det er nu, så vi kører, og så skal jeg ikke forstyrre hele vejen, men bare sige, at det er jo altså en historietur, som handler om at fortælle historier til hinanden, høre historier, høre brudklip af gamle interviews, møde nogle folk, høre noget musik og få drukket nogle øl og alt det. Det har Lars snakket om. Vi er alle sammen testpiloter på det her projekt, og det bliver rigtig interessant at høre, når vi ender her igen ved midnatstid, hvordan det var. Undervejs er der jo masser af historier dernede med Alexanderbiografen, blev et super godt spillested på et tidspunkt. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg var derinde en gang og lave et interview med Cool and the Gang. Det eneste, jeg kan huske, det var, at Cool han havde den mest seje guldstjerne i fortanden. Hernede i Munkekælderen, Vinterkælderen, var der jo også masser af musik, der var spændende. Det var ikke mindst sådan den nordiske scene, fordi der var en masse nordiske studenter. Så dernede kunne man gå ned og høre Bibi Mortens og Megas og andre folk. Og så herhenne kom jo så Montmartre, efter den lukkede i Vinkostræde. Nej, det hed den jo ikke. Det var jo Storregnegade. Tusind tak skal have. Her kom så spillestedet, som Anne Linde på et tidspunkt købte, hvor man kunne opleve sjove ting. Så nu går vi så op til Nørrevold, og hvis man lige kigger lidt til højre, så kan man måske lige ane Thomas B. Heiles ungdomsklub. Det var et sted, hvor man virkelig tog fat på rockmusik, da den kom til Danmark i 66-67. Men sjovt nok blev det også det sted, hvor hiphop, rap-mafian fra Aalborg, Soulshock, Kenneth Bager og andre sådan, og de har fortalt mange historier om, hvordan det blev deres nye hjem, efter de var flyttet fra Aalborg og så videre. Nu skal jeg ikke sige mere her, bare sige i den grad velkommen, og så kan du godt sætte playlist nummer 1 på, selvom det skulle være den lue verden, så er vi altså snydt lidt at køre en gang Spotify. Så her ruller du med stemmen. Du kan
Så har vi fået en gæst om bord. Per, kommer du ned og lave lidt lyd på ham? No fucking way! Okay, vi har en lydmand, der strækker. Vi står her. Men ellers så vil jeg gerne bede om at give en varm hånd til Niels Skovsen. Tænet den, at jeg blev bejobbet her, eller taget op, som det hedder på nudansk, her i Farvergade nummer 10. Fordi de spurgte mig, hvad er der noget? Har du en fortælling her fra Indre København, hvor vi kører? Og der kunne jeg kun komme i tanke om Farvergade 10. Fordi at i Farvergade 10, der fandtes der en undergrundssted, hvor der blev spillet musik. Og hvor Bjørn Nørgaard udstillede sin slagtede hest i sutteglas. Og det var et meget, meget besøgt sted. Og hvor jeg selv startede med at spille musik. Og jeg spillede undergrundsteater der. Og jeg spillede den gamle folkevise Ebbe Skammelsen ned i den kælder. Og det er lige om hjørnet her. Og det var som sagt et meget velbesøgt sted af unge mennesker. Der var bare det, at for uden at der blev drukket mute og sådan noget, så blev der også røget has. Og det var jo meget usædvanligt dengang, og meget forbudt var det. Og især fordi, at kommunen havde støttet det her sted. Og så blev det så lukket. Og det var der så ikke noget at gøre ved. Og, men der vil jeg godt fortælle jer en anden historie. Fordi at det her sammenhæng med noget andet, som jeg oplevede, og som jeg vil læse op for jer. Det er nemlig sådan, at jeg var engang med til at sidde på Kulturministeriets trappe. Og det blev røget has. Og nu var det sådan, at nu tror alle mennesker, at det var fordi at det var for fri has, at vi demonstrerede. Men det var det faktisk ikke. Det var jo faktisk fordi, at så kunne de også lukke Kulturministeriet, når vi røg has der. Må jeg have lov at læse om? Fra jer. Tirsdag den, ja, det var i starten af juni 1970, lidt over middag, sad jeg på trappen til Kulturministeriet, mens en chillum, er der nogen, der ved, hvad en chillum er? Mens en chillum cirkulerede mellem yngre, unge og ældre kulturarbejdere, og stemningen var lidt euforisk, vi demonstrerede mod lukningen af Farvergade 10. Jeg havde min nye skovmandshat på, med et bånd af slangeskin, og jeg var hjemmefarvet t-shirt. Min læderjakke havde jeg på, og langt hår havde jeg. Jeg var 26 år, og syntes selv, at det kørte for mig. Og jeg befandt mig midt i det hele, midt i tiden, og mere end det, at tiden simpelthen var os, der sad her. Sådan var det bare. Det kunne ikke diskuteres. Det var her, det skete. Hans Jørgen Nielsen havde sine stramme, strivede bukser på. Charlotte Strandgaard var i baretæer og indisk. Og Vagn Lundby i sin David Crockett-jakke med læderstrimler. Jesper Jensen præsenterede sig i en let ørkenstøvle og havde uden tvivl lige fået ordentlig hiv af den porcelænstilum, der blev rakt rundt. Og Rifia var med i solidaritet med de unge. Jeg ved ikke, hvem der havde tjallen, eller hvem der mixede den. Jeg ved bare, og det indrømmer jeg, jeg blæste den op. Puff, puff, puff. Shh. Og værsgo. Sådan gør man det. Rock and roll. Så var den i gang. Og så gik den rundt. Og der var den her stemning om at være sammen om noget forbudt. Chillummen gik fra hånd til hånd. Alle tog et bøv. Hvad enten det var på den autoriserede måde, eller direkte på bunden. Eller man bare lod som om. Og dengang var rådsklokkerne jo også til. Så det er jo helt tidløst, mand. Næh. Nogen lod som om, jo, for det var ikke alle, der var rågryger. Slet ikke. Det var bare blevet besluttet, at nu skulle der ryges i Kulturministeriet. Fordi de ville lukke Farvergade, vores sted, myndighederne, politiet, kommunen, kort sagt, systemet. Fordi der var blevet røget has. Og det var der utvivlsomt. Ligesom der også var blevet drukket urtete og spist femkornsgrød. Nu røg vi så til gengæld her i Kulturministeriet, og så kunne de lukke det også.
så sad vi bare der på trappen. Der var ingen, der sagde noget. Da vi havde siddet længe nok til, at pressen havde fotograferet sig med det, så myldrede vi op i lokaliteterne og indtog stolene omkring det store, ovale konferencebord i ministeriet. Den radikale kulturminister Helve Petersen var ikke glad. Han sad for bordenden og mønstrede rasende disse kulturtropper. Her havde han altid været på de undertrykte side, og han havde givet penge til det sted, til Farvergade, til driften, til ungdommen. Og nu kom det så her og var urimelig. Så blev der røget igen. Ministeren så på tavshed, mens Tilumen gik rundt. Han blev tilbudt et bøv, men takkede nej og bad os om at forsvinde. Men nu sad vi det så godt her til højbords, og nu kom så den officielle del af demonstrationen. Nu skulle der siges noget principielt om Farvergade specifikt, og kulturpolitik generelt, og Ebbe Reich eller Hans Jørgen Nielsen, det husker jeg ikke helt, læste en erklæring op fra et A4-ark, og ministeren lyttede, eller gav i hvert fald indtryk af, at han lyttede, og han sagde derefter koldt, at beskeden var modtaget. Det var så det. Og så var der ikke mere. Og vi kloede på hinanden, og ministeren på os, indtil en eller anden tog initiativet til at rejse sig fra de ministerielle stolesæder, så gik vi ned ad trappen og hver til sit. Og pressen havde været der og taget billeder, og de var rigtig glade, fordi Claus Rifbjerg var midt i billedet, og også Jesper Jensen. Og så var det en historie. Så så man det. Så så man, hvordan de var. Hvordan de tegede sig, alle de kunstnere. Ja, så kunne man bare se. Og det kunne man, for det kom i alle aviser, og også i fjernsynet, og så var det en realitet. Og hvad var det så, de demonstrerede for eller imod? Det var der ingen, der vidste. De demonstrerede, så vidste man nok, hvad det var. Hvad siger I? Ja. Så kan jeg godt tage brillen af. Nå, nu kan jeg se. Goddag, goddag. I ser jo helt almindelige danskere ud. Og det er herligt i disse dage. Se, jeg har skrevet en sang her, som handler om 60'erne. Eller rettere sagt, som handler om det, man siger om 60'erne. Og så eftersom jeg var med der i 60'erne, 68 nærmere betegnet, så tænkte jeg, at jeg må også lige lave min historie om, hvordan jeg oplevede det. Og den lyder sådan her. Okay. Jeg synes ikke, der er rigtig hul igennem her. Er der det? Ja, jo. Nu er den der jo. Den stjerne over København, sagde de amerikanske hippier, der kom over det astrologiske kors. Det er den nye tid, der begynder. Det troede vi så, som vi troede på alt. Det kunne sparke os ud i transcendensen. Folk talte i tunge, hatten bag. Det var ikke sådan lige at lægge lov på. Den gamle verden var faldet. Ikke flere selvbinder på marken. Mælkedrengene var borte. Og togene kørte ikke mere med damp. Spansk rør var afskaffet. Og skrårem og seler næsten ude af benet. Vi havde fået fjernsyn, havde den første mand på månen. Vi kunne sidde og se en landskamp. Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det brændte bagsky. Der var siden 68. Vi havde vores vindue, vi havde Otto Leisner, vi havde hvide mål. Vi havde vores velfærd, vi havde vaskomater. Og et verdensbillede, der næsten holdt vand. Vi kom ind fra forstederne, trådte ud af vores tegneserier. Vi talte ikke trinene, udsigten var strålende. Next in a grease. Soldater og sand, og de hukindede kom hjem fra Indien. Med tæpper og tablas, og hænder og karma, hukker og harion. Og det var bare helt tintin, der var vibrationer, profeter. Med tempeltjener ind, ja, verden er et jul, mand. Der kommer bare de ting ud, som du selv putter ind. Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det brændte
afsked, der var siden 68. Kennedy blev skudt, og hans bror blev skudt, og Martin Luther King blev skudt. Og Che og Malcolm X blev skudt, og Jente blev skudt, og Vietnam blev der skudt, og Andy Warhol blev næsten skudt. Vi fik næsten det hele at se, verden kom ind i stuerne, vi røg ud på gaderne, skrættende råber, ikoner på væggen, snibbel som der klassikeren, smeltede sammen, en celler fyldende profeti. Kæledragt og kadre, støvler og manifest, de unge løver stak hovederne frem, nok til man følte en vis melankoli. Ja, ikke egentlig utilfreds. Det bank bagskid, der var siden 68, sådan set var det bare derudad. Hver på sin krikke, hver mand strøg afsted for en vind. Som de siger, skud, det var godt nok. Der var bare ingen pig på buen, den glemte jeg i farten. Tænkte kun på målet, havde allerede set den gå rent ind. Siden har jeg så fået alt, hvad der skal være på hylderne. Kan se vores æsker og vinke til hinanden med vores rødbedepas. Brygger blev til Brygger Larsen, blev til Larsen. Arnoldi til Arnoldi. Og Eik blev til Eik Skalløs plads. Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det bank bagskid, der var siden 68. Langt til sommer, hvad vi gjorde, hvad der skete, hele kølvandsstriben fortonede sig imod horisontens kant. Men en hilsen til dem, der for vild i labyrinten og blev derinde og forsvandt. Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det bankbagskid, der var siden 68. Det var jo rigtigt nok, at det blev lukket, og demonstrationen på Kulturministeriets trappe osv. osv. Men en del af teateret blev til Jomfru Ane Teater, og en del af teateret flyttede ud på Christiania. Og en af dem, som var leder af Farvergade 10, som i en periode hed Boom In, fordi der blev lavet nogle 96 timer lange arrangementer af billedkunstnere og filmfolk, Ole John... Bjørn Nørgaard osv. osv. Så selvom det kun varede en kort periode, så vidt jeg kan forstå, så er det fra slutningen af 99 ind til stykke ind i 1970, så fik det enormt stor betydning, også fordi det havde den der fusion af billedkunst og teater og filmfolk og forfattere og musikere. Det var virkelig sådan en smeltedigel, alt det som Niels Gårdsen jo også har bemærket. Så meget af det, der foregik der, blev pludselig flyttet fra noget, som var undergrund og revolution og din og den, til noget, som er fine art. Så man kan gå ind på Statens Museum for Kunst og se nogle af de ting. Og jeg ved, at de har eftersøgt fotografier fra et stort arrangement, som Bjørn Nørgaard lavede ved et af de der Boom In, som han kaldte et foredrag om arkitektur. Jeg tror, det handler om alt muligt andet, men det hed det i hvert fald, og så kunne man måske få noget støtte fra Kulturministeriet osv. Nå, men nu er vi så på vej til næste projekt, og vi kørte blandt andet forbi det der hotel, Hotel Plaza, som er et gammelt hotel, det er over 100 år gammelt nu, og har altid været et fint hotel. Jeg vil sige, omkring 70'erne så byggede man om, og der var der et stort lokale inden midt i hele komplekset, der hed Gobelin-salen. Det blev lavet om til biblioteket, Library Bar, som i hvert fald på et tidspunkt var et af de fineste sådan cognac-kubansk cigarsted i København. Og jeg har ikke været derinde i mange år, fordi at,
jeg er ikke fint nok til det, og jeg blev smidt ud en gang sammen med en kammerat, fordi at han ville have en cognac, og det ville jeg også, men han ville også have en cigar. Og så kunne ikke vente på, at der kom en og klippede spidsen, så tog til 10 ski og gravede spidsen ud af cigaretten. Og det synes de simpelthen, det var så uhøvisk, så vi blev sat på gaden, fordi det passede i den stil. Men i hvert fald det der hotel i 70'erne, da man havde fået bygget denne her café eller bibliotek om, så var det det store sted, hvor fine rockfolk kom. Men for mig, der den helt, der boede derinde, det er Iggy Pop. Og Iggy Pop, han boede, da han besøgte Danmark for første gang på en koncerttur. Det var i 1977. Og turnéen, det var den første større Europa-turné, efter han havde fået samarbejde med David Bowie. Og turnéen startede i Tyskland, men han landede her i København en god uges tid før koncerten, eller turnéen startede. Og så flyttede han altså ind derovre. Og det, som var hans ærne her i København, det var, at han havde fået lov til at låne saltlageret. Og i saltlageret, der øvede han så op til turen, og han havde blandt andet to brødre fra Texas, The Sales Brothers, med sig som musikere, og de blev senere med i Tin Machine med David Bowie. Men det, han ville bruge saltlageret til, det var ikke at øve musik, det var at øve sine positurer. Så flint, så han ovenkød inviterer mig med i saltlageret, så jeg kunne se, at han øvede sig, og så havde han været ude et sted på danseskole, danseakademi, og lånede en masse spejle. Og så stod han på scenen i saltlageret og øvede positurer i sin trikot og sin bare overkrop, den ene positur efter den anden, og han var fuldstændig straight og cool, og han arbejdede som et bæst fra morgen til aften. Men musikerne synes det var røvsygt. Så jeg havde en lille rød 2 civil dengang, så jeg måtte køre de der Sales Brothers til den ene pizza bar efter den anden, og så sad de og hovede pizza inde i saltet, mens de så onkel Bob stå der og øve sig. Men det var en kæmpe oplevelse for mig, at få lov at stå og se ham der. Så jeg fik også lavet et interview med ham, og det var det, vi skulle bare høre en lille stump, bare for sjovt skyld. Men det kan jeg jo så snakke mig fra, men det er nu ikke det samme, jeg har ikke i popstemme. Men interviewet kan jeg høre, det er det de første interview, jeg har lavet på bånd, og jeg var totalt amatør, så det er lavet med sådan en filmisk kassette på en optager med en lille stereomikrofon, hvor man kunne splitte, og så stillede den på et bord, og på det bord blev der serveret kaffe, og så var kommet lige fra Los Angeles og skulle morgenmad. Og det er den dårligste lyd. Heldigvis har jeg lidt senere, da jeg begyndte at lave radio, man kunne gøre det en smule bedre. Men alligevel, så kan der godt komme et par minutter ud af det, hvis du nu kan finde det, som kan høres. Men hele interviewet med slutter med, at jeg spørger Iggy Pop, om ikke jeg må tage nogle fotografier af ham. Og så begynder vi at diskutere, hvordan vi gør det, for der er skrækkeligt dårligt lys inde på det der cigar-bibliotek med alle læderryggene og de brune møbelmanger. Det kan han godt se, for han er også ret billedinteresseret. Så ender det med, jeg kan høre på båndet, og siger, let's go down to the toilet, to the men's room. Og det gør vi, og de billeder, jeg har ikke i pop derhjemme, der står han op af pissoiret, ikke og pisser, men der var godt lys. Så jeg har den fornøjelse af at have nogle billeder ikke i pop på logo. Det er overfra. Og det er jeg egentlig ret stolt over, fordi at i den samme tur der i 77, der kom der en top svensk fotograf med, en der hed Mats Becker. Mange af hans billeder ikke i pop, den samme hotel, og fra koncerten og Daddy's Dancehall. Der kan jeg bare se, de er fandme gode, de billeder. Han er en super, super fotograf, men han har ikke Iggy på lokum. Det er bare, hvad jeg så er nødt til at sige. Og på en eller anden måde, så passer det jo meget godt til Iggy Pop. Der er en eller anden street-ting i det. Og hvis vi nogensinde kommer til at høre den lille interview-snut, så slutter det af med, at han fortæller lidt om sin opvækst i den der metal-trailer-park, hvor han boede. Og han går meget ud af at beskrive, hvordan der så ud, hvordan der er en grusgrav til den ene side, der er 96 ens metalkasser på hjul, hvor han bor med sine forældre, og så er der grus over det hele, og så er der altså den der grusgrav, og så er der en losseplads, og så er der en dæk samlefabrik for DVD Detroit, Austin, som dengang stadigvæk var den store bilby, og så er der en eller anden metalfabrik, hvor de stanser karosseridele ud til det der bilerlov, og så forklarer han, hvordan at det der sceneri, med grusgraven og lossepladsen og dækfabrikken og maskinfabrikken, der stanser metal ud. For ham var det starten på rock and roll. Der var simpelthen et soundscape der er, som han siger på båndet. Eller på snuden, hvis vi kan høre det. Men altså, det var en lang snak om hotellet derovre. Og hvis nogen af jer kan opføre bedre med kun at cigar, så kan man sikkert stadig gå ind uden at blive smidt ud. Jeg har ikke været der i mange år.
Men nu kan vi videre, og måske, hvis der er noget, der virker dernede, Per, det er der sikkert nok, kan du så ikke sætte noget musik på, indtil vi måske kan høre et lille interviewklip med Iggy Pop. Og musikken, det er amerikansk blues, fordi en af historierne, som Iggy Pop fortalte, det var, at han startede som jazzinteresseret. Han var helt vild med rhythm and blues, men også med jazz. Han var meget begejstret for John Coltrane. Og det kommer jeg pludselig til at tænke på. Det er derfor, vi begynder at snakke om jazz. Fordi der er et billede i avisen, som Vibeke Winding har taget af John Coltrane live. Og så siger Iggy Pop, gud, jeg har aldrig nogensinde set ham spille live for i Amerika, da jeg var ung. Der var der ikke nogen, der kunne lide den type musik, og slet ikke der, hvor han boede i Detroit. Så han spinder ind over det og fortæller så, hvordan han som trommeslager begynder at spille i nogle Motown-bands, man havde hellere at spille rhythm and blues. Og så tager han til Chicago, og der vil han gerne spille med Junior Wells og J.B. Hutton og nogle af de folk. Og så finder han ud af, og nu får vi det her. Så kører det bare derude. Og det er jo Danny Stanshold, hvor det hele skete med Sex Pistols og Patti Smith og Iggy Pop og alle de andre. Drunk, you wanna hug and fight. Soon you get drunk because you know that ain't right. You better cut it out. Til at køre, fordi det her stop, det handler rigtig meget om, at vi skal høre noget lyd herfra. Det er jo det gamle saltlager. Og nu desværre planetariet. Jeg må indrømme i protest mod, at de rev saltlaget ind, så har aldrig været derinde. Det er en af de der dogmeagtige ting, som jeg har pålagt mig. Så vi heller ikke er på Facebook. Det er også et dogme, og det er selvfølgelig dødssygt. Men det lange og korte var, at var det et saltlager til vejsalt. Og så fandt man så ud af i kommunen, at det skulle være et spillested, og det fungerede. Ja, nu kan jeg ikke lige huske, men det fungerede indtil 12 år, og det fungerede jo hamrende godt. Det var lige i punkperioden, og saltlaget var ramme om de helt store københavnske punkbegivenheder. Conservative Moment, den 60-dages festival, hvor alt, hvad der var af nordisk punkmusik, det samlede. Og så også senere Nosferatu Festival og andre typer festivaler. Det var et frydefuldt sted, hvor der foregik masser af begivenheder. Og en af de begivenheder, som Per og jeg har besluttet, at vi vil dykke ned i, det er koncerten med den amerikanske digter William Burroughs, som havde en oplæsningsturné, og han var her i oktober 1983. Per lavede lyd, og selvom Per og jeg har siddet, han lavede lyd for Sots, og selvom Per og jeg har siddet og snakket sammen om, hvad kan vi huske, så er der ingen af os, der kan huske helheder. Per har nogle synspunkter på bandet og nogle synspunkter på Burroughs, og jeg kan overhovedet ikke huske musikken. Jeg var fuldstændig overspændt på, hvordan skulle det være at møde Burroughs. Jeg må indrømme, at jeg forstod ikke klap af, hvad der var, han læste dengang. Der skulle være et lille snut, hvor man kan høre Dan Torres indledning til Burroughs her. Og det er ikke for at gøre grin med Dan Torres, men det fortæller måske lidt om, at det heller ikke for ham var nogen nem situation at møde den store stjerne. Han var ikke blevet varmt modtaget inde i Bugtrader, og her der skulle noget af surheden gå ud over os andre pøbelen, der sad dernede og ventede på, at den store mester skulle gå på. Men prøv lige at spille det. Ja, det var bare halvandet minut. Ja, jeg har så det. Jeg venter mig ud til alle af jer. Når jeg kigger sådan rundt omkring på jer, så kan jeg godt se, at I er udelukkende den der sjette rangs turistubiliteter, der kommer ud fra Holbæk og om og andet. Og bare prøve sådan lige at redde den, ikke? Ned på den lokale hjemmeværns, indeværns kjole, dem pengene klar i kuglen, ikke? Ja. Nej, det er ikke fordi, jeg venter noget, så er det her hjemme. Så ingen tvivl om, at Dan Torell har været benovet, og ingen tvivl om, at der skulle lige pisses noget af, sådan som vi publikummer var dem der fra Holbæk og omegn, som bare og så videre, så det var vi måske også nok, men vi var ikke alene om, at Dan Torell var med i det. Hvis nogen af jer har læst Peder Bundgaards erindringer, der udkom her for nylig, så kan man også få en fornemmelse af, at Dan Torell måske i virkeligheden ikke er særlig god til engelsk.
Og der er et godhedsskønt kapitel i den i Peder Bundgaards bog om, hvordan Peder har lånt en båndoptager, fordi at den tror, han skal ud og interviewe Lou Reed. Og det går grusomt galt, fordi Lou Reed er vind og skæv af alt muligt. Og Dan Turell har drukket sig mod til, før de starter på interviewet, og det ender med, at de nærmest må slås. Og Peder Bundgaard, han får aldrig tænkt for båndoptageren, fordi han er så befippet over at se de der to kamphaner og mule hinanden. Så hele historien ender med, at Peder og Dan Turell, de sidder på en café ude på Frederiksberg og jammer og græder over, hvordan det gik. Men det er alt sammen et sidespor, fordi inden vi kører fra, så kunne jeg tænke mig, Per, at du lige spiller en snut af Borrow, sådan så vi også kan høre, hvordan det lyder. Hele hans oplæsning findes i forskellige versioner. Et kassettebånd udkom nogle år efter. Jeg selv har en ualmindelig dårlig optagelse, som jeg optog på en båndopsætter, som jeg fik tændt. Men lyden er bare, han er så som sædvanlig vildt dårlig. Og så cirkulerer der også nogen, der er gode. Så jeg har lånt en og valgt bare et lille stykke. Det er afslutningen, hvor han begynder at læse noget fra Naked Lunch. Altså. Og han læser blandt andet om en af hans faste figurer. Jeg glemmer aldrig, hvad han hedder, så jeg har skrevet det ned her. Han hedder Dr. Benway. Dr. Benway, som er fuldstændig uden empati, men som bare kaster sig ud i videnskabens og heroinens ånd, om man så må sige. Og det starten, det var kun 2,5 minutter, det her klip. Men der læser han op et sted, hvor Dr. Benway er i gang med en operation, og det skal åbenbart gå meget hurtigt, så der er ikke tid til at rense tingene. Så for at få noget blod væk, så har de hentet sådan en svup op og ude for lokummet. Og så siger sygeplejersken, at det må ikke skal steriliseres, så siger han, we don't have the time. Og så skyller han i lokummet, og så går de videre med operationen. Og selvfølgelig dør patienten, og en af sygeplejersken bliver sendt ud og hente nogle flere stoffer. Og så kører historien ud. Og så ender det. Det er bare 2,5 minutters afslutning, og det er en del af den måde, han sluttede en oplæsningsturné af på i den periode. Hvis nogen er rigtige Burroughs maler, så ligger der faktisk nogle optagelser fra Japan den samme sommer, som han er her i efteråret. Der kan man se, at det er stort set de samme tekster, han piller ved. Men fordi han er så bekendt med de tekster, så nogle gange så springer han led over. Det kan man i hvert fald se, hvis man finder noget, der er på tryk, sådan så at der godt forstå egentlig, udover at jeg ikke er specielt god til en kælder. Men når man så sad derinde, så var det sgu ikke det nemmeste at følge hans 40 minutter lange oplæsning, fordi at der var enormt meget, der var indforstået, men som handlede om, at man skulle kende teksterne og forelæggene. Men lad os høre, hvordan Burroughs lyd ved afslutningen her, og så the louder is an auxiliary solid I think they're using it for an operating room. Nurse, I can't find her pulse, doctor. Dr. Benway, cardiac arrest, goddammit. He looks around, picks up a toilet plunger, he advances on the patient. Make an incision, Dr. Limp, I'm going to massage the heart. Dr. Limp shrugs and begins the incision. Dr. Benway washes the suction cup. As a drummer, and I played sideman for those four for about, they sort of rotated me and shared me and would farm me out to extra guys once in a while. I'd get lucky and get to be on the team.
tage mikrofonen. Jeg vil bare fortælle om, at det her er en lyd indspillet fra min båd, som hedder Roland Chorus, som er en 125 watts transistorforstærker. Men med den forstærker kunne Peter overdøve et hvilken som helst PA-system. Og det er forklaringen på, at han er i sådan nogle mixoptagelser aldrig er særlig høj. Fordi han, ja, han kunne dræbe dem alle. Og det var faktisk, grunden til, at jeg begyndte at lave lyd, var jo, fordi vi hang ud, vi havde lært hinanden at kende, netop i Daddy's Dance Hall der i 76 eller 77, det var, der må Jonas og Jan rette mig. Jeg sidder inde i min bil, og lige tændte den, og så ser jeg i bagspejlet, og der ser jeg Daughters of New Church med Steve Bates i front, komme spændende ud af ungdomshuset, og så hurtigt som de overhovedet kan, løb ind i deres turbus, og bagved dem, der kommer der så nogle af de sejeste ungdomshusgutter med koste. De vil slå bandet, og bandet når lige akkurat at smutte ind i turbussen, og jeg når at få kørt min bil væk, inden jeg forestiller mig, at de vrede besættere eller beboere af ungdomshuset, at de ville gøre kål på Daughters of New Church. Steve Bates blev senere kørt over ved en trafikulykke, og det kan man næppe klandre ungdomshuset her for. Men under alle omstændigheder, det var ligesom afslutningen for en æra, hvor Danmarks Radio havde været rimelig flittig til at lave optagelser herude. Vi kan faktisk prale med, at vi har lavet den første radiooptagelse overhovedet af Kygel, det band, som blev til Sugar Cubes. Og vi har i mange år prøvet at få bandet til at udgive den optagelse, for det er faktisk rigtig god, men Bjørk har ikke villet i mange år, fordi hun glemmer teksten. Og hun synes, det er så pinligt, at hun synger la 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 mo mo mo. Men når det er Bjørk, så lyder det selv la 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 mo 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 faktisk rigtig, rigtig godt. Så det er virkelig ærgerligt. Men nu har jeg så her i Fængsel Ingsen hørt, at nu synes hun sådan set meget sjov. Men nu er der så problemer med den guitarist, der er gang gyldig. Men der er en støtte nøjspot, der spillede herude, og bandet gik amok på den stuk, der var tilbage på balkongen med boremaskiner og hammer. Så blev det altså ungdomshusfolkene for meget, og der udbrød tumulter. Man forsvarede ejendomsretten, og man skulle ikke have, at noget blev ødelagt her. Så det blev sådan en lidt mere tam forestilling, fordi at man måtte ikke lige lave hærværk på byggeriet. Og men oven i det, Jan, så farede de faktisk ud og smadrede deres turbus. Og den vidste jeg ikke. Hvad skete der bagefter, siger du? De smadrede turbussen, ejendomsstyrelsens turbus, de drønede lige ud, og så tog de hele forruden. Det var sådan en rigtig nightliner med en stor, okay, kæmpe forrude. Jamen, den altså fik den notoriske Nørrebro treat. Så det var tand for tand og boremaskine for forrude. Det kan du tro. Ja, okay. Det var super fedt at få den afrunding på stået, den vidste jeg ikke. Det er rigtigt, som bibliotekaren siger her, at ejendomsstyrelsen synes faktisk, det var ret sejt. Ja, jamen det er der ingen tvivl om. Altså, jeg tror, et eller andet sted ligger der en snak med mig på nettet, hvor jeg siger, at mit livsdrøm ville være at se Ansynet Støjfog i Legoland. Men det er så ikke blevet til noget nu, men det kunne jo tænkes. Det var egentlig ret flot ud at se, at hun går mok på den der miniby. Så det er et projekt for bibliotekaren. Nemlig. Ja, det er godt. Det er jo det med ungdomshuset, at det ikke bare var det et af de første steder, jeg kunne få lov at spille med mit allerførste band. Det var også et centrum for en protestbevægelse. Men jeg mener, at protestbevægelser er vigtige. Jeg mener, at vi er nødt til at protestere, fordi ellers så tror de bare, at de kan gøre hvad som helst i virkeligheden. Ikke? Og den her sang, den er også et link tilbage til noget lidt tidligere protestbevægelse. Fordi det er en sang, som blev udgivet på en single, som stod i min mors pladesamling, da jeg var lille. En single, hvor overskuddet gik til noget, der hedder De Danske Vietnamkomiteer. Det var en del af noget, der hedder en fredsbevægelse. Det fandtes dengang. Det findes ikke rigtig mere. Fordi i dag, der har vi kun krigsbevægelser på den måde, at vi har ligesom resigneret, ikke? Vi har ligesom erkendt, at vi har brug for krigen, fordi ellers så bryder vores økonomi sammen. Er det ikke rigtigt? Jo. Altså, det er simpelthen det. Så der ikke er det nogen, der ser nogen grund til at protestere over krig. Altså, der er jo altid krig et eller andet sted, så. Men dengang, der var der altså noget, der var en fredsbevægelse, og var måske i virkeligheden medvirkende til, at den her Vietnamkrig, den ikke blev ved længere, end den gjorde. Og det er selvfølgelig Røde Mor. Thank you.
danser. Vinden er så kold. Terminalen skide stål. Bare lurerne losser i kisterne ud. Det er stor arbejde. Kun for kameraet, jeg ved godt, I tror jeg. Okay. 86 faktisk. Nå jo, der var i stedet. Ja. Så, men der var jo i og for sig plads til alle musikarter, men det var med den fælles betegnelse, at det ligesom var undergrund. Ikke? Så, og i virkeligheden tror jeg også fra starten af, der var en masse af de der, altså sådan lidt mere, måske hippie-agtige ting i starten af, og det med tiden blev mere og mere punk og mere og mere hardcore. Men det var overvejende der i slut 80'erne, at I spillede dernede, eller var det også sådan senere? Altså i ungdomshuset? Ja, i ungdomshuset. Ja, altså jeg tror vi spillede der en 3-4 gange i 80'erne, og så var der en lang pause, og så i en gang lige før lukningen, tror jeg vi spillede der med Baby Woodrow's til sådan en større fagne. Altså jeg har set Hüsker Dü og DOA og MDC og senere Einstürzende Neubauten og Nick Cave, og altså det var et sted, hvor de store undergrundsnavne spillede. Men Nick Cave var jo i Danmark første gang i forbindelse med det der Notorato-festivaler i Saltlager, så der er et link, og der spillede han med Birthday Party. Og jeg ved ikke rigtig hvorfor, men jeg kan se, jeg fandt nede i min kælder, jeg har ikke en garage, og jeg har ikke et palads, men jeg har en kælder. Og dernede, der fandt jeg faktisk mit manuskript af det interview, som jeg lavede med Nick Cave, da han var her der i 83 for at spille med Birthday Party. Og jeg kan se på, hvad skal jeg sige, min manchet til interviewet. Han bor oppe i en lejlighed i et besat hus. Det kan nok ikke være det der 13AB, som lå lige over for Saltlade, og som var sådan et kunststed en kort periode, hvor en masse kunstnere havde et besat hus. Men der kan jeg bare se, jeg har skrevet, at det foregår der, og ham, der ejer lejligheden, han er nede og henter morgenbrød, så vi har lejligheden for os selv, og Nick Cave er en meget forekommende mand. Og det er jo rigtig godt. Så kommer han tilbage igen, Nick Cave, og der skal han spille ud i ungdomshuset. Og jeg har bare en anden fornemmelse af, at jeg henter ham et sted ind i byen, igen i den der røde 2CV, og at vi kommer ud i ungdomshuset, og han bliver væk. Altså sådan lidt i Spinal Tap-agtigt. Og så lidt interessant, hen i interviewet begynder jeg at nævne noget med Laurie Anderson. Fordi jeg på det tidspunkt, der ved jeg, at Nick Cave også er billedkunstner. Og så spørger jeg ham noget om det der med at lave sådan noget hybridkunst. Og det svarer han egentlig ret interessant på, at det interesserer ham ikke. Han er ikke særlig bekendt med Laurie Anderson, men hans udfordring er at vælge en ramme, og så fylde den ramme så dogmatisk, men også så interessant som muligt, men inden for rammen. Så hvis han er billedkunstner, så vil han dyrke billedkunstformatet til det yderste. Og når han er skribent, så er det sådan, og når han er musiker, så er det sådan. Han vil ikke blande tingene. Så derfor så forstår han ikke rigtigt det der med Laurie Anderson. Og det er jo bare lidt sjovt lige nu, hvor vi er sammen med bibliotekaren og volume 1 og 2 og 3 og 4. Fordi for nylig har der været et utroligt projekt med netop Laurie Anderson og Brian Eno i det studie, som vi skal ud og besøge. Og jeg er sikker på, og det må du love mig, Lars, når vi kommer ud, så fortæller du bare lige lidt om det projekt, om studiet. Ja, den er fantastisk. Sjovt nok, så mødte vi. Ja, der mødte vi også to gange. Kom ind. Snakke.
Lars sagde ellers lige, så kom ind i en kirke. Ja, det er meget galt. Ja, men Lars lovede, at det var gode. Ja, det var meget vi har nogle gæster herude i øvrigt, bare lige så I er klar over det derinde i boksen. Hvis I ikke lige havde. Skal vi tage den igen? Nej, vi skal have pause. Vi holder pause. Det skal jeg lov. Og det, I kommer ind til her, er faktisk et studie, der har været i gang nu i non-stop i en måned. Siden vi... Ja, hvad lavede vi, startede med? Brian Eno, som Lars også stod for. Skal jeg fortælle mere dokumentoret? Der var ikke nogen, der var ude at se det jo. Altså, Laura Anderson havde stillet op her i midten med alle mulige gøjl og billeder af Lou og Anthony og... Herovre sad Ibe, og Eno havde sin ting her, og så flippede de bare ud. Og Jonas, da Jonas var med til at spille, så sad han faktisk lige her, næsten hvor han sidder nu, og spillede guitar. Og senere var han nede i den anden ende og spillede på noget trommer. Jeg har faktisk en video af det, som da Eno, han, ja, jeg var inde og var tidtager. De lavede sådan en 3,5 minutters session, sådan 8 gange i træk. Og så tog jeg den første på video. Og det kunne de tydeligvis ikke lide. Jeg sagde, det var til Jonas' mor og far eller noget, ikke? Så Eno, han lavede lige den der, at det sletter du nu. Og hvis jeg lander på internettet, så kommer jeg overstået ihjel. Eller jeg får mine agenter til at slå dig ihjel. Der var rigtig god stemning ude, og Stoffer og Mads, som er i dag, som er teknikere, de, jeg tror, de havde deres sag for. De havde en god oplevelse, men det var intenst. Vi havde på et tidspunkt, hvor vi går ned og vi skulle ned og spise frokost over i nogle andre lokaler. Og så siger Eno bare, "This is gonna be the quickest lunch ever!" Og jeg står på mig og bare vendte hvide øjnene. De blev holdt til den herude, og der blev virkelig leveret. De arbejdede kraftigt med benhårdt, altså de fik jo ikke en krone for det. Så det var ret imponerende, at det der arbejde, de lavede på dagen. Tænk, og vil gerne inddrage folk i, at være med til at lave musik, og ja, og så vil det, så er mit ønske er, at filerne kommer til at være tilgængelige live eller gratis som download bagefter, og for eksempel er jeg i gang med at lave et instrument, der hedder en Marie Elinotron, som er min stemme, altså så man kan bruge mine korarrangementer gratis på alt musik, man laver, hvis man har lyst til det. Det bliver indspillet her, ikke? Ja. Altså, det bliver optaget her, ikke? Ja, her. Ja. Ja. Så vil I gerne have, at vi giver den så meget larm, som vi kan, så man får live-fornemmelsen, eller skal det være den der kedelige form for live in studio, hvor vi sidder faktisk og er stille og oplever det. Og STC her, som så generøst lægger lokaler og teknikere og hele lortet til, uden at få en krone for det. De er med på, at vi senere næste år får det her udgivet på en menu i samarbejde med Nordsø Records, som vi skal ud og møde senere. Men det var tilbage, jeg var her i 96 eller 97 i det her studie, Nicolaj Nørlund. Og det var imens Svend stadig havde den store Disney-ting kørende rundt og sådan noget. Og så kom han, vi sad her, vi havde fået noget off-tid, så vi sad om natten med Nicolaj og indspillede plader og så videre. Og så kom han hele tiden og sagde, ja, jeg har lige fået, jeg tror sågar det var en telefax fra Lenny Kravitz, som spørger, om man ikke kan købe den mikrofon. Gud fanden kan han ej. Det er, historien med ham er, at han havde, der var det, der hed Rosenberg Studio, og så tror jeg det næste hed Studio 39. Og han var kendt for tilbage, så lavede han beatgrupper og dansk pop med Gustav Winkler som producer. Men det, der var ved ham, det var, at han byggede sin egen mixerpulte. Han byggede dog ikke mikrofoner. Men den pakke ejer Svend stadigvæk. Jeg har ikke fået lov at røre ved den. Og han var i øvrigt den første gang, jeg lavede lyd for Sots på Roskilde Festival i 1981 på Grøn Scene. Og som jeg fortalte tidligere, anlæg dengang, det var, altså hvis der var... Jeg bare på et rack, der er lige så højt op til loftet. Og så Freddie Hansen der med tømmermænd, og så sådan nogle Los Angeles shaded på. Og det eneste Peter, han har sagt til mig, skal bare, jeg ved ikke, ved I hvad en harmonizer er?
at det er ligesom en pitchmaskine, man kan stemme. Og så det eneste, han har sagt til mig, du skal bare komme masser af harmonizer på trommerne, og det er virkelig en dårlig idé. Og så sagde jeg kommer ind til Freddy Hansen og siger, og kigger på alt det her og sådan noget. Jeg har lavet lyd i 2 år i sandlæret, hvor man havde en mixerpult og stort set ikke ret meget andet. Og så det eneste, hun siger, at der skal bare masser af harmonizer på trommerne. Så kiggede han bare på mig til, de sidder der. Det der er med en harmonizer, og specielt dengang, der var én knap på, og det man kunne, det var at stemme dem. Men det gik meget godt. Til mit held, så nåede Shots at blive uvenner med hele stage crewet på under 5 minutter, så jeg var en nice guy. Tak. Det var fredag. Ja, men det var en hård skole på den måde. Der var så meget direkte radio. Derfor så skulle der ikke ske noget, der ikke kunne ske. Det var, når vi nu lige har et par minutter til bare at snakke om ingenting. Så var der en sommer, hvor vi sendte fra Skanderborg Festival, og så sendte vi samtidig fra Hylstrup Festivalen i Sverige, som på det tidspunkt lå der sidste august, og som var Sveriges Roskilde, og så var det en del år sammen med Sveriges Radio. Men produceren og hovedteamet, det var i Skanderborg, så vi var sådan en lille satellit, der holdt i en varevogn uden rude eller sådan gitterværk. Teknikken var en bagved, og så sagde jeg på forsædet, med mikrofonen, og så var aftalen lidt, at de skulle banke på væggen, når jeg skulle sige noget, så, ikke? Og det kørte, så bankede de på væggen. Jeg begyndte at sige noget, jeg troede bare, at aftalen skulle vare cirka 1 minut, og jeg kunne se, at det blev 1 minut, det blev 2 minutter. Så begyndte jeg at banke på væggen, for at høre, om de var faldet døde, og så kom de så udenom og bankede på ruden, og sagde, jeg var nødt til at tale til, der kom en melding fra Skanderborg, fordi det havde teknisk problem, men de ville ikke bare lade æren være tom. Så jeg ved simpelthen, at jeg sad bare derude og kiggede ud i sådan en festivalmørke og tænkte på, hvad skal jeg egentlig sige her? Så jeg startede hurtigt i ene hjørne, hvor man kunne se sådan noget, og så og der var overhovedet ingen, der hørte efter nogen, som ville stadig, fordi producer, han havde travlt med at få de tekniske tråde over i Skanderborg, og så endelig kom meldingen med, at nu er de klar. Og så var jeg bare fuldstændig altså totalt drænet, fordi det er ikke så nemt bare at sidde og snakke. Fuldstændig uden uden nogen stikord på, det må handle om. Nå. Men så det der med glæden, det er derfor gør tavshed mig utryg. Altid ved nemt, at der er linje, der falder ud, eller der er et eller andet liv, vi mangler på et problem. Så derfor. Tænk, at mennesker afgiver så meget varme. Ja, det er helt utroligt. Det kan være, vi skulle indføre kommunisme. Det er kærlighed. Det er noget værre. Yeah.
gadepresseri, som vi har lagt herude i Nordhavn. Og det har vi gjort, fordi vi synes, der var et behov for, at der skulle være sådan lidt i Danmark, hvor der kunne presses plader på en forholdsvis kort tid og i små oplag. Så det er ligesom det, vi kører ind i, og så en super god kvalitet. Det var det, der var vores grundtanke, da vi gik i gang. Når I nu går lidt rundt her, så kan I også se, at det er lidt mere end bare en fabriksbygning med nogle maskiner. Vi har prøvet at gøre det et sted, hvor vi kan lide at være, og hvor det er hyggeligt at komme ud. Der vil lige kort introducere, når Morten han står hernede og presser plader, det gør han altså ikke hele aftenen, så derfor er vi egentlig gerne lige lade, at I kunne se, hvad der foregik. For han skal også gøre noget lyd lige pludselig, og han er også sulten. Så derfor så er det det, der sådan lige er det. Så det er lige så kort forklaret, så kan I jo spise lidt og gå ned og kigge på, hvad der foregår. Det er, at den maskine, der står midt i, det er en extruder. Der putter vi et lynegranulat i rakten og bagved. Og så kører vi igennem sådan en snegl, der er ligesom en gammel kødhakkemaskine. Der er bare varme på, så det bliver varmet meget op. Så kommer sådan en kage ud. Den er omkring 150 grader varm. Der ligger oven på den anden, og det er en anden. Det gør de ikke, fordi yderkanten er lige sådan højere end der, hvor vinden er. Og så er inder, der hvor den ene sidder på, også lige sådan højere. Så du støder kun på uden og kun for uden. Der kan I ligge der. Der bliver kigget på mig. Så det er egentlig processen. Jeg har fået en større råd, hvor mange af jer, hvis I har med, så skal jeg fortælle mig mere om huset her bag. Jeg vil bare gerne bede om at tage godt imod MLP.
Jonas Torstensen herovre, som I hørte, snakke med Uffe i bussen, var med i STC-studierne, da Brian Eno og Laurie Anderson, de var ude at lave dokument 2, som den eneste musiker ud over dem. Og jeg var med inde og tage tid, og det var en stor, stor oplevelse. Så jeg har sådan en lille særlig gave til dig heroppe, Jonas. Jeg ved ikke, om du kan få farmand til lige at få dig heroppe. Du må lige tage den her i hænderne. Og der er nogle prikker på den. Det er noget vinyl med noget. Det er noget vinyl. Og noget med noget Brian Eno. Hvis nu du læser fra toppen af herop. Nå, her. Jo. Der står, ja, det er noget en vinyl, hvor der står dokument nummer 2. Jonas, en... Hvad? En mænd. Et eller andet. Side 2. Mexico. Ja, så 2. Brian Eno, About Us, et eller andet. Det er fuldstændig rigtigt. Jonas, det du står med i hånden, det er en af de optagelser, som du var med på ude i studiet. Og Eno, han foreslog, at vi skulle lave en 7-tommer kun til dig. Og så spurgte jeg ham, hvad skal vi så putte på bagsiden? Og jeg spurgte ham faktisk, kan du ikke finde et eller andet fra din harddisk, som aldrig har udgivet? Så det nummer, der er på B-siden, det er et Brian Eno-nummer, der aldrig har været udgivet før. Så tak, fordi du var med der, Jonas. Det var en stor oplevelse for os alle sammen. Hvad siger vi derovre? Det er simpelthen Teenager of the Year-pokalen. Det er et vandretrofæ, og hvis jeg nu lige læser op her. 2004, Rasmus Skotte, født 1959. 2006, Otto Lars Olsen, født 1937. Det er Mikkels svigerfar. 2007, nu bliver det rigtig godt. Jeg ved, Stefan herinde, jeg synes, det er rigtig godt det her. 2007, Holger Sukai, født 1938. Holger Sukai fra det tyske kravrockband Kane. 2009, Pony Rick, der er Marne, det var med i. 2012, Jørgen Teller, født 58. Og så har det ikke været uddelt i 4 år. Fordi I har været så kedelige alle sammen. Det her, det er en pokal, som jeg har indstiftet for 12 år siden, som går til voksne mennesker, som formår stadigvæk langt, langt op i årene at være drevet af ild og begejstring og gå på mod og alt muligt fantastisk. Der er mange, der sådan fælder ud, og så er der nogle få, som bare bliver ved. Og der er en mand her til stede, som gør lidt af det. Så jeg vil gerne bede jer alle sammen om at tage godt imod Jan Sneum. Og så i øvrigt vil jeg lige, mens du pakker ud, fortælle, at efter mig og Jan, vi mødte hinanden ved dokument 1, sådan for alvor, hvor jeg var inde i garagen. Ej, det blev teenager. Jeg må bare sige, der er jo ikke noget problem med at være teenager, eller være noget som en, som Lars. Og nu vil han sige noget, hvor vi mødte hinanden. Det må du så fortælle efter, hvad jeg kunne sige. Mit held har jo været, efter at jeg gik på pension for det her, at så samtidig, så mødte jeg sådan en som Lars. Du har forsøgt at gøre dig lækker over for mig i mange år. Men
Men jeg forstod det ikke. Og det var så pinligt, at jeg måtte sende mails igen og igen, sådan, åh, Jan, hør du om det her og det her og sådan noget, og så svarede jeg, der står. Men lige pludselig, så var der hul igennem, og nu er du min yndlingslegekammerat. Tænk, det sagde Larsen, da vi mødte Brian Eno. På hjørnet af Fjordstræde og Krystalgade. Og der kom han, og min datter var med, og det var hendes fødselsdag, og det blev din store brødring. Og der var der Brian Eno sagde, åh, ja, vi skulle ud og besøge det her nye presseri. Der skulle laves det her ene eksemplar til Jonas. Masser af ting opstod på den der hvide plet. Hvis nogen af jer går i det kryds, så kan I se, at der er en hvid plet. Det er der, hvor vi plejer at mødes. Det er ligesom sorte sambo, der smelter, du har bare nok. Ja, men det er salte glædestår. Ja. Prøv lige at åbne den her også, der er en ekstra en her. Ja, rolig nu. Det er ikke fordi, på nogen måde kunne Jonas glæde. Er der en fotograf til stede? Fordi traditionen, tror så skal man altså, have taget et billede, hvor man sådan Wimbledon-agtigt holder den hen over hovedet. Ej. Det er klart. Nej. Er der en, der kan tage et billede? Jeg kan se, hvad det er. Det er ikke lukke helt op. Det er dansk produceret rom. Og inde på hovedbiblioteket, der er det sådan. Så der findes noget, der hedder Morfars Hjørne. Det er også noget. Lars sammen med nogle andre på biblioteket er indstiftet, og der kan man sidde i en sofa, og så kan man fortælle en røvehistorie. Og det havde jeg fået lov til en gang, og så har jeg været deroppe nogle gange og kigge, og det er da et meget eksklusivt alkohollager. Og der var også den der danske rom, jeg var inde om, det er noget af det mest utroligt, jeg smagte. Så Per og jeg, vi gik visne derfra. Jeg gik først kasse og sagde, jeg var den næste. Og jeg gik senere, men da jeg mødte Per senere, så sagde han, at den var farlig. og Per ligger. Tak. Men det er for super, super dejligt, at vi er så mange, så vi ikke dele med jer, hvis vi tager det. Og undskyld, og det er ikke fordi, jeg er solidarisk, men nu fik jeg et søgbrudsbold, så det må være nok. Og i den forbindelse kan jeg så sige, at der er en rigtig, rigtig god nyhed her. Fordi da vi sad der og drak den, og du gik helt amok, og jeg har et mutter-ude-foto, og der er på væggen, hvor du sidder og... Altså, lige før du er yngre end en teenager, du lille barn, der sidder den der væske. Så skrev jeg en mail til dem, der producerer dem. Og så er der gået flere uger, så fik jeg lige pludselig en mail. Så stod der, ej, undskyld den lange svartid. Hvor meget skal du bruge? Så den her fantastiske danske rom, som jo koster 500 kroner flasken, de er nu officielle sponsorer af Morfars Hjørne. Så kig op, og der er sådan en lille Morfars Hjørne. Det er ikke bare en lille YouTube-tidlig hjørne. Det er sgu et værtshus nu. Men alle har jo en historie, som kan fortælle til Morfars Hjørne. Så det er vel dybest set bare bange på. Præcis. Og Marie-Louise, jamen Buk har også været op og spillet et par i Norge, som vi hørte før. Det skal jeg også se større. Goodie. Det var bare lige lidt ekstra her. Alt det for. Tusind tak. Og jeg må sige, at det er 71 i næste uge, så altså, måske er det nogenlunde til det med teenager. Tak. This is just volume number one. Yeah. Volume number two is coming up. Og kæft, har det været fedt at være på den her fedt kusinetur. Tusind tak, fordi I ville med. Det er simpelthen en stor fornøjelse. Vi er jo nok nødt til for Michael skyld, busmanden, at forlade bussen i god orden. Og huske alle, og så ved hvad det er nu, de siger i metroen. Husk alle deres, all your belongings. Så. Tusind tak. God jul og godt nytår og på gensyn til Lars. Og Lars vil sige noget også. Nej, jeg har sagt rigeligt. Men jamen bare tusind tak, fordi I var med. Og det kunne være fedt, hvis I skriver noget tilbage om, hvad jeg synes om det. Fordi når vi skal lave nogle flere, så vil vi gerne gøre det endnu bedre næste gang. Så alt muligt, både godt og skidt, bare skriv. Og kom godt hjem.
Og jeg har lovet at lave en slags playliste, som kan ligge ude på Facebook-profilen, hvad der har været af musik